Vi er midt i København. Nær Amalienborg lå Danmarks muligvis mest berømte byggegrund. Den byggegrund, som erhvervsmanden C.F. Tietgen aldrig fik købt, så han kunne færdiggøre det beboelseskvarter, der omgiver Marmorkirken. I mere end 100 år har Tietgens ærgelse stået hen, som udstillingsplads for gravstene og senere hen en pølsebod. Endelig får det ubebyggede hjørne nu et hus. Det er en meget, meget stor udfordring, jeg gerne sige. Man skal tænke sig rigtig, rigtig godt om. At finde noget, som på en måde viser, at det er en bygning af vores tid, og på den anden side også er en del af en helhed, som er tænkt for over 120 år siden. Hvem kunne tegne sådan et hus? Et hus, der hverken skulle være en kopi af Tietgens beboelsesejendomme omkring Marmorkirken, eller som et andet ikonbyggeri tage glansen fra kirken. Valget faldt på den engelske arkitekt Tony Fritton. Han er god til at få bygningerne til at fremstå i det miljø, de er i. Han har en meget afdæmpet tilgang til det. I Tony Freddens tegninger bliver der lagt op til et moderne, men samtidig diskret og nærmest underspillet byggeri. Huset skal stå der lang tid, og derfor så er det også ekstremt vigtigt, at når man går til det, at man har gennemtænkt, hvordan skal det hus passes ind, så fremtidige generationer også synes, at det var en rigtig god idé. En vinterdag i 2010. Og nu lægger vi så byggestenen i. Nu kan grundstenen indmures af byens teknik- og miljøborgmester. Traditionen tro indeholder den husets tegninger og dagens aviser. Grundstenen er lagt. I de næste 9 måneder skal huset nu vokse op. Nu begynder de at montere vinduer. Og allerede der vil man begynde at se huset få sin karakter. Husets facade begynder langsomt at tage form. Facadens endelige udtryk afgøres af det pusmateriale, som arkitekt Tony Fredden har valgt at beklæde bygningen med. Det her er farveprøverne på facadepussen, og det han så gjorde var at gå en runde i lokalområdet med de her farveprøver og holde dem op af husene for at finde den farve, der nu passer helt ind i området. Og jeg ved, han lagde meget vægt på, at det var sådan en omkring solnedgang, sådan så der var områder med sol og områder med skygge for netop at finde det spil i det også. Efter godt 120 år har Tietgens ærgelse endelig fået et hus. Vi er færdige og klar til at holde den store indvielse. Jeg synes, når man står i dag i Kongensgade og kigger ind på Marmorkirken, så kan man klart godt fornemme husets berettigelse og den måde, det er tænkt på. Jeg håber sådan set, at den ærgelse, som Tietgen jo havde over ikke at kunne færdiggøre det kompleks, og lige præcis på det hjørne, at folk vil sige, at det kom der så nogen 120-30 år senere og gjorde. Og det lykkedes ganske godt.